Velkommen til dette pressemøde arrangeret af Naalakkersuisut og Landslægeembedet. Jeg er her sammen med Naalakkersuisut for Sundhed, Kiste Finker og landslægen Henrik L. Hansen. Velkommen igen til dette pressemøde. Det sker sent på eftermiddagen i dag, således at flest personer har mulighed for at følge med hjemmefra eller over internettet. Og således at vores komplette oplysninger om status i dag kan tilkomme jer alle sammen. Dagens pressemøde kommer til at omhandle alkoholforbuddet i Sisimiut og den alvorlige smittesituation, som vi stadig befinder os i, hvor vi blandt andet har rundet en kedelig rekord på over 100 aktive smittede. Og jeg har også, som sagt, til pressen tidligere i dag sagt et eller andet, som jeg vil gentage. At det bedste værn lige nu er vaccineprogrammet, og at vi hver især tager et medansvar. Det er altså de bedste værktøjer, I har. Det er positivt, at så mange har taget imod vaccinen. Det er jo vejen, vi skal følge for at kunne takle smittesituationen. Vi vil fra Naalakkersuisut rose befolkningen for, at så mange som vitterligt har taget imod vaccinen. Vi kan se, at der er mange, der tager et medansvar. Altså steder, hvor der er smitteudbrud, og steder, hvor der ikke er smitteudbrud. På baggrund af den store smitteudspredning, er der i gang startet et kæmpe stort arbejde, og i vores arbejde med at holde igen på smittespredningen, så har vi altså måttet tage forskellige restriktioner i brug. Og det er sådan, vi arbejder. Således at de steder, hvor smitten gør sig gældende, så har vi restriktioner i gang. Den fremgangsmåde kan afstedkomme at store skift i antal smittede fra dag til dag. Og de erfaringer skal vi altså gøre brug af i vores fortsatte arbejde. Således i de forskellige steder, i kommuner, bygder, byer, bosteder, så er der behov for, at vi udfører et stykke arbejde. Og i det forrige uge har vi i samarbejde med Radakomunia og på baggrund af samtaler med forskellige partiledere, har vi altså afstedkommet en lukning af spiritushandel i Sisimiut by og bygder. For at sikre et fortsat godt samarbejde, så har vi arbejdet i weekenden. For det viser sig, at tallene i Sisimiut er begyndt at udvikle sig i en positiv retning. Så har der efter tæt dialog med Radakomunia og efter høring besluttet, at i Sisimiut og i bygderne,
at vi forlænger spiritusforbuddet i Sisimiut Kommune, eller Rete Kommune i Sisimiut by og bygder, frem til onsdag med. Efter at vi har konstateret tallenes udvikling i weekenden, der har vi altså måttet beslutte, at spiritusforbuddet skal forlænges til onsdag med. Udover at vi tager medansvar alle sammen, så skal vi også være bevidst om vores medansvar her. Det er jo, vi skal på lige fod med den øvrige verden skulle begynde at vende os til at leve med corona og covid-19. Coronaen gør sig gældende på verdensplan. Og her i forbindelse med en gradvis åbning sideløbende med coronaen gør sig gældende. I de senere år, i de sidste 1,5 år, i snart 2 år, har vi været overvågne omkring coronaens konsekvenser. Derfor har vi fra starten af udbruddet haft politiske udmeldinger, som vi er blevet bevidste om i dag. Og det kan vi se, at vi kan ikke komme udenom de restriktioner, vi gør gældende. Så derfor, for at kunne leve med covid-19, og så må vi altså tænke på vores medmennesker, samfundet i helhed. Det ønske. Der er jo et udbredt ønske ude i samfundet om at vende tilbage til dagligdagene før covid-19. Og det skal vi respektere. Vores politiske opgave er i den forbindelse, vi skal altså forvalte og finde samfundets sundhed som det væsentligste i vores arbejde. Og vi skal jo også gerne arbejde for, at økonomien retter sig op igen, og vi vender tilbage til en sund økonomi i samfundsøkonomien. Og således gradvist vende tilbage til og det er det, vi skal danne ramme om, således at vi kan vende tilbage til de dagligdage, vi har været. Så derfor den samfundets medansvar, og i takt med, at flere og flere får en vaccinestik, det er jo det bedste værktøj, vi har for at sikre en sund udvikling i samfundet. Efter disse ord, så vil jeg overdrage ordet til næste taler, og det er naalakkersuisut for det er landslægen Henrik Enghel. Tak for det. Ja, smittespredningen er jo gået rigtig stærkt her den sidste måned. Men den gode nyhed er jo også, at de sundhedsmæssige konsekvenser har været meget begrænsede. Og vi er jo faktisk nu i den gunstige situation, at selvom den nye virusvariant, Delta-coronavirusen, den spreder sig, ja, så er der meget få, der bliver alvorligt syge, fordi der allerede er så mange, der er blevet vaccineret. Det er jo en rigtig god nyhed for landet, at vi kan have smittespredning i en stor by som Sisimiut, uden at det umiddelbart medfører nogle meget vidtgående sundhedsmæssige konsekvenser. Når der trods alt ikke er flere smittede i Sisimiut, så er det ikke kun vaccinationerne, der gør forskellen. Det gør også, at der er rigtig mange, der er blevet testet. Over halvdelen af befolkningen i Sisimiut
er blevet testet i forbindelse med det sidste udbrud. Dermed er det lykkedes at få rigtig godt styr på smittespredningen. Den er langt fra overstået, men vi tror, det går den rigtige retning. Men den nye Delta-variant af coronavirus, den er svær med at gøre. For den bliver ved med at være derude i samfundet. Lige for ganske kort tid siden har vi fundet 3 smittede op i Upernavik igen. Vi har også set en ny smittet her i Nuuk. Vi har også set en smittet oppe i Aasiaat inden for det sidste døgn. Og det er det, vi må vende os til, indtil vi får en yderligere øgning af vaccinationsdækningen. Men den gode nyhed er også, at det den sidste måned er gået rigtig godt med at blive vaccineret. Det er en stor del af befolkningen, der er blevet vaccineret. Men på det seneste har vi specielt været meget interesseret i at se, om de yngste også vil være med til at blive vaccineret. Og det er gået rigtig godt. Indtil nu er der jo kun blevet tilbudt vaccination af de 12-15-årige i Nuuk, Ilulissat og Sisimiut, Upernavik og Kangerlussuaq. Men opbakningen har været rigtig god. Så her i Nuuk for eksempel, er det allerede halvdelen af den målgruppe, der er blevet vaccineret første gang. Og da der er så mange unge i de her byer, betyder det, at allerede på nuværende tidspunkt er det næsten 3 ud af 10 af de 12-15-årige, der er blevet vaccineret. Tilsvarende er det gået rigtig godt, også med de lidt ældre. Og når vi kommer op og kigger på dem i 20'erne, ja, så er det sådan så, at 3 ud af 4 nu er påbegyndt at blive vaccineret. Så hvis vi fortsætter på den måde, og de her grupper også bliver færdigvaccineret, så står vi rigtig godt, når efteråret og vinteren den nærmer sig. Tak. Tak til landslægen. Status nu, på baggrund af smitteudbredelsen. Status nu. Og derfor uden at antal vaccinerede, at antal af vaccinerede er ved at falde på plads, kan vi jo udtale nu. Og så kan vi gå videre til Naalakkersuisut for Sundhed. Kirsten, værsgo. Tak, Mutti. I de seneste dage har der i pressen været kritik af kommunikationen omkring de nye coronatiltag. Og jeg må indrømme, at en stor del af kritikken har været berettiget. Jeg vil gerne beklage, at vi ikke altid har været gode til at melde vores beslutninger ud. Vi stræber efter at blive bedre. Men jeg kan ikke love for, at vi bliver helt fejlfri 100%. Forholdene ændrer sig meget hurtigt. Og ofte skal vi træffe meget hurtige beslutninger. Og nogle gange sker der fejl. Uundgåeligt. Men jeg skal være den første til at indrømme, at vi ikke har gjort det godt nok.
Som Multi sagde, mange tak til jer, der er kommet fremmødt til vaccinestikket. Til jer, der tager et medansvar. Tak til jer alle sammen. Ved at gøre de tiltag, I har gjort personligt, så kan vi komme forbi denne pandemi, der gør sig gældende på verdensplan. Tak. Og således skal vi til at afslutte. Og før vi går over til spørgsmål fra pressen, det er af stor væsentlighed at nævne, at det er altså på verdensplan, at covid-19 gør sig gældende. Det er ved fælles hjælp, at vi kæmper imod sådan en smitte. Vi har bevist som samfund, at ved fælles hjælp, så kan vi altså få kræfter til at kæmpe imod. Ja, nærmest uover. Og her er det vigtigt at gentage, at det er de værktøjer, vi har. Så det er derfor, vi kommer ind på disse forskellige forhold i vores pressemøde i dag. Det er jo, vi har opgaver, der er af stor vigtighed for vores samfund som helhed. Vi kan ikke komme udenom, at vi i fælles hjælp løfter opgaven. Og til dels så er der en stor del af befolkningen, der i løbet af smitteudbredelsen, der hvor smitten gør sig gældende, og hvor den ikke gør, der har befolkningen altså været med til at tage et ansvar. Og det håber vi, og der er behov for, at samfundet fortsætter med at tage ansvar for deres små samfund rundt omkring. Ved samtale med kommunerne, der skal vi sikre en stabil status. Så derfor, efter samtalen med Retta Kommune i torsdags, der blev det besluttet på baggrund af en fuld kommunalbestyrelses ønske at lukke for alkoholsalg i Sisimiut by. Og nu, hvor tallene begynder at udvikle sig i positiv retning, der har vi tillige i samarbejde med kommunen og efter samtale med partilederne besluttet, at vi forlænger alkoholforbuddet i Sisimiut by frem til på onsdag. Således at tallene kan få lejlighed til at udvikle sig videre i positiv retning. Og derfor uden, så har landslægen også været inde på, og jeg har selv været inde på, at vi må altså vende os til at leve med covid-19 i fremtiden. Og efterhånden som flere og flere modtager en vaccine, så vil tallene begynde at udvikle sig i positiv retning, som også landslægen var inde på. Og frem til nu, så er der en stor del af befolkningen, der har fået vaccine stik. Det er, hvad vi fra Naalakkersuisuts side lagde ud med at sige. Og således kan vi gå videre til spørgsmål fra pressen. Først Jensine, og så er det... Ja, Jensine, værsgo med spørgsmålet. Tak. Tak for jeres oplysninger. Jamen, de er betryggende, jeres oplysninger. Vi ser ud til at udvikle os hen mod en positiv retning. Men jeg vil gerne spørge landslægen her. På landsplan. Den vil jo indfinde sig i tide og utide. Der vil uværligt være rejsen, der bringer den ind. De prøver, der bliver taget, for eksempel i Upernavik, der savner de en mere stabil prøvetagning. Sådan, hvad skal vi sige, stationære testanordninger. Har vi ressourcer til at etablere stationære teststationer? Tak.
Det er sådan så, at i Upernavik, der er der laboratoriefaciliteter, men kapaciteten er begrænset. Det er der også i Sisimiut, men også der er der en begrænset kapacitet. Og det er grunden til, at der er rigtig mange test fra Sisimiut, som bliver sendt herned for at blive undersøgt på laboratoriet her. Og blandt andet på grund af det dårlige vejr i weekenden, ja, så kommer der en betydelig forsinkelse. Og det er bare nogle forhold, vi må leve med. Men det er heller ikke så afgørende, at der er den forsinkelse. Fordi det afgørende er, at man sikrer, at dem, som har været udsat for smitte, og dem kender vi, at de er i karantæne. Og at der så opstår den forsinkelse, er ikke altafgørende. Det var selvfølgelig bedre, hvis vi ikke havde den, men det har vi ikke nogen praktisk mulighed for. Signe har opfølgende spørgsmål. Så vil jeg spørge ansvarlige naalakkersuisoq. Det ser ikke ud til, at der er planer om at etablere stationære, testanlæg i de større byer. Dem, der må blive hjemme fra arbejde i deres venten på at vente på testresultater, de mister løn uværligt på grund af, at de venter på testresultater. Det viser sig jo i Sisimiut, der er der adskillige, der har måttet vente derhjemme på testresultater, på trods af, at resultatet har været negativt. Vist negative resultater. Hvordan skal man få sammenhæng her fra politisk plan i dette? Tak for spørgsmålet. Jamen, det skal vi have fokus på. Det er en udfordring, vi skal komme ud over. Som landslægen også sagde, der ved forskellige lokaliteter, de test, der bliver taget, jamen, det udstyr, vi har, er begrænset til, at vi kan foretage fuldt effektive testninger på hurtigere tid. Det er en udfordring, vi ser på. Og set på den anden side, vi ser flere steder, at mange mennesker stiller op til test i løbet af forholdsvis kort tid, og på den baggrund, så er der altså tests, der vi er nødt til at sende til Nuuk for at få resultaterne af. Så længe der er behov for dette, så er vejret altså det mest bestemmende her i landet. Og det vejret beslutter, det må vi leve under. Der er udstyr, vi har ventet på skulle komme fra Europa. Der er testresultater, vi har ventet på, der skulle komme fra Sisimiut vejrmæssigt. Så derfor, hvordan vores status udstyrsmæssigt er, har vi måttet vurdere. Så den stor bekæmpelse, vi har gang i, har vi måttet tilpasse vores udstyrsmæssige formåen. Jeg har holdt møde med SIK-formanden i fredags. Der har til dels lønmodtagerorganisationens medlemmer, at den situation, de kommer ind under efter et venten på testresultater, er vi kommet frem til. Og vi har jo også vores egne ansatte i selvstyret også, vi også skal have løst problemer for. Så jeg regner med, at vi via samtaler i de nærmeste dage vil fremkomme med løsninger over de problemer, der opstår, fordi folk de venter på testresultater. Det er jo især hvis folk har fået besked på at isolere sig derhjemme frivilligt. Så de forskellige forhold, der gør sig gældende. Så
så pågår der samtaler mellem forskellige organisationer, relevante organisationer, og det vi som myndigheder gør at tiltag, har vi altså planer om at udmelde over for organisationer, således at arbejdsgiverorganisationerne eksempelvis selv kan gøre tiltag for at fremkomme med løsninger. Tak. Ja. Har I planer om at henvende jer til staten, således at vi kan få hjælp til, at vores test bliver mere fleksible, således at vi kan komme ud over værlige problemer i forbindelse med tests? Jeg skal bare gentage, siger naalakkersuisoq, at vi skal bare sikre, at vi kommer igennem dette problem hurtigst muligt. Hvis tingene begynder at udvikle sig imod positiv retning, så kan vi. Men jeg kan ingenting love på stående fod. Men efter vurdering af, hvad der er behov for, som også landslægen også udmeldte, og hvordan vi bedst muligt sikrer befolkningens behov. Jeg håber, at vi kan påbegynde en meget positiv udvikling i den rigtige retning. Tak. Og Merete. Ja, tak. Merete Lindstrøm fra Samitiaq AG. I forhold til restriktionerne, så er de i øjeblikket forskellige i forskellige områder af landet, og det har du også udtalt, det er for ikke at ramme skævt og for ikke at ramme mere end højst nødvendigt. Der er fortsat en gruppe af befolkningen, som føler sig noget ramt uretmæssigt. Det er Østgrønland, hvor der har været en vaccinationstilslutning på 87% blandt de personer over 18, der er tilbudt vaccination. De forstår ikke, hvorfor det stadigvæk er lukket for den rute, der går fra Kulusuk til Island, hvor de rent faktisk har mulighed for at få hjulene til at køre igen og få noget turisme og noget indtjening ind. I øjeblikket er der ingen smittet derovre, og så vidt jeg sådan er orienteret, så kan man sige, at derovre der er der forholdsvis mæssigt lige så god adgang til sundhedsvæsenet, som der er i nogle af de byer og bygder, der er på vestkysten. Så hvorfor er det? Og jeg har spurgt før, og det er over en måned siden, jeg har spurgt, du har sagt, at der er noget på vej, og det bliver du ved med at sige. Hvad vil du sige til dem? Er der noget på vej? Får de snart et svar i Østgrønland? Svaret. Sådan et skridt. Hvis vi havde kunnet foretage sådan et skridt, så havde vi foretaget sådan et skridt. Men sundhedsfaglige vurderinger har vi også pligt at se på. Måske landslægen kan komme ind på, hvordan status er i Island i dag netop. Og hvorfor vi bør være mere betænkelige ved at åbne dørene fuldt op over for Island, som det er sagt førhen. Så som før nævnt, så ved vi alle sammen, at vi må altså normalisere forhold på østkysten. På baggrund af, vi må altså vurdere på baggrund af, hvad der er fornuftigt at foretage af skridt. Selvfølgelig kan jeg forstå dig fuldt ud. Vi vil gerne nå dertil alle sammen, som du også sagde, at når omkring 75% af befolkningen har fået vaccine her i landet, så kan vi begynde at foretage en fuld åbning af østkysten også. Det er sådan nogle udmeldinger, vi har været fremme med efter den nye variant, den spredning, der er af den, så skal vi altså vurdere på ny. Så derfor status i Island og de konsekvenser, det kan have for trafikken mellem Island og Grønland, det kan landslægen komme ind på, således at vi kan så at sige høre, hvad status er. Tak. Tak for det. Jeg skal kun forholde mig til nogle rent faktuelle forhold omkring Østkysten og Island. For det første har der i Island været en særdeles uheldig udvikling på det seneste,
hvor der er sket meget smittespredning, hvor de nu udmelder, at deres sundhedsvæsen er presset. Det har vi fulgt meget nøje, fordi de egentlig jo har gjort meget det samme, som vi har her i Grønland. Derfor er der en betydelig risiko for smittespredning fra Island. Et andet forhold, vi også kigger på i vores rådgivning, det er befolkningens vaccinationsdækning. Den samlede befolkningsvaccinationsdækning. I hele Grønland er den nu omkring 68%. Omkring 68% af hele befolkningen har fået første vaccine. I Østgrønland er der udfordringer, fordi der er en langt større andel af befolkningen, der er under 18 år, end der er i resten af Grønland. Og de unge i Østgrønland har det endnu ikke været muligt at tilbyde at blive vaccineret endnu. Så det indgår i de informationer, vi har givet videre til Naalakkersuisut, at befolkningens vaccinationsdækning i Østgrønland, der mangler stadigvæk ganske meget. Tak. Har du tallet på befolkningens samlede i Østgrønland så? Altså den er under 68. Men det, der er blevet sagt også flere gange, det er, at hvis man skal have en flokimmunitet, så skal man op på omkring 80% af hele befolkningen skal være vaccineret. I øjeblikket, der er, som du selv siger, 68% har fået første stik, og kun knap 53% har fået andet stik. Det er den ene faktor, I har med i, hvornår der skal ske lempning af restriktionerne. Og den anden er det her med, nu tabte jeg tråden. Det jeg gerne vil frem til, det er forskellen på Øst- og Vestgrønland. Den er bare ikke så stor, og I bliver ved med at sige, at det handler om tilslutning til vaccination og Island og alt muligt andet. Men der er jo lige så stor fare i Vestgrønland og i mindre byer i Vestgrønland, når der kommer folk ind udefra, og når folk rejser imellem byer og bygder. Så jeg tror stadigvæk, der er nogen, der er i tvivl om derovre, hvorfor man bliver ved med at holde lukket, når der ingen smitte er derovre. Men det er, så vidt jeg forstår, Henrik, lægefagligt, og fordi der er kommet smitte i Island nu, men det har der jo ikke været hele tiden, eller hvad? Som jeg nævnte før, så udtaler jeg mig kun om de rent faktuelle forhold, og det er forholdene omkring, hvad der sker i Island, og hvad der rent konkret er gennemført af vaccinationer i Østgrønland. Okay. Er det et realistisk mål, at vi får en vaccinationsprocent på 80? Teoretisk set vil Grønland kunne opnå en vaccinationsdækning på 83%, hvis alle på 12 og derover faktisk bliver vaccineret. Og med den udvikling, vi har set på det seneste, der tror jeg, at vi kan komme godt derop af. Og ville kunne ikke nå op på de 83%, det er urealistisk. Men ved at lave nogle tilbud, som er let tilgængelige, kommer vaccinationsdækningen ganske højt op. Før Naja siger noget, som landslægen sagde, i den seneste tid, så er der altså stor stigning i antal af befolkningsgrupper, der har fået vaccinestik. Og det er jo byerne med højt befolkningstal, der får vaccinestik her, som også landslægen var inde på. Muligheden for, at 12-15-årige får et vaccinestik også. Der er flere og flere steder. De kan få stik.
der kan vi regne med i den nærmeste fremtid, at flere og flere 12-15-årige kan få vaccinestik. De steder, hvor der er i sundhedsvæsen med baggrund i en højt befolkningstal, sådan nogle steder giver mulighed for, at en stor del af befolkningen får vaccinestik. Så kan vi gå videre til Naja. Som vi ved, så er der mange ting, der bliver fremlagt her. Der er smittet med corona. Tallene kan give grund til misforståelser, fordi opdateringen af K9GL er lidt bagude. Hvor mange, kan det siges eksakt, hvor mange der er smittet med corona, og hvem der sidder med sygdommen i dag? Vi ser jo også, allerede fra sidste år, så er der 2 patienter, der ligger på sygehus. Hvordan går det med disse, for eksempel? Tak. Der er nu et helt fast system, hvor de statistiske oplysninger opdateres hver dag kl. 12. En gang i døgnet. Og det fungerer. Så de tal, der ligger på Landslægeembedets hjemmeside lige nu, de er opdateret her i dag kl. 12. Jeg kan endvidere oplyse, at der ikke er nogen indlagt, som har alvorlig covid-sygdom. Tak. Nej, betragtningen Før Naja kommer med opfølgende spørgsmål, så fremkom med landslægen, kommunikationen over for samfundet. Hvornår så fremkom med landslægen med oplysninger om, at vi har besluttet, at der fremkom med opdaterede oplysninger om de nyeste tal til middag hver dag. Og Naja med opfølgende spørgsmål. Her i begyndelsen. Her forstod jeg, at der er yderligere 3 patienter i Upernavik og i Asiat. Der kan vi se i corona-hjemmesiden, ifølge hvad der står der, så er der 5 i dag. Og i Sisimiut, der har vi de flest smittede i dag. Hvorfor skal restriktioner gælde stadigvæk i Asiat og i Upernavik, på trods af, at der er forholdsvis begrænset antal smittede? For eksempel, at de skal være i 5 dage i karantæne, hvis man kommer derfra. På trods af, at der er forholdsvis så få, der er så smittede efterhånden i forhold til Sisimiut. Det er spørgsmålet. Tak. Ja. I forskellige bestemte steder, ikke på landsplan, men de steder, hvor der er smittespredning, så er der altså forskellige restriktioner, der gør sig gældende. Således at smittespredningen i de bestemte steder, at vi kan sætte begrænsninger for det. Og det er en målsætning. Således vi kan begrænse udspredningen for resten af landet. Der er restriktioner, der gælder frem til 24. august. Men hvis vi kan se en positiv udvikling de forskellige steder, så vil de enkelte steder få ophævet deres restriktioner. Det er en mulighed, vi har. Det er derfor, vi har disse restriktioner. Som landslægen sagde, på baggrund af de nye tal fra nye smittede fra de forskellige steder. Det er på baggrund af disse tal, at vi skal beslutte, hvornår vi skal ophæve eller ibrugtage forskellige restriktioner. Så derfor, det er altså vores sundhedsfaglige, vurderinger, der så at sige, at stadig kommer de beslutninger om de forskellige restriktioner og ophævelse af disse. Måske landslægen kan så at sige opdatere, hvad der er af status på de forskellige forhold, vi taler om her.
Som nævnt, så blev hjemmesiden opdateret her kl. 12, og når jeg nævnte, at der havde været smittespredning her i Upernavik og Asiat, som ikke er medtalt, så er det simpelthen fordi, de er kommet ind lige her før pressemødet startede. Og når jeg nævner det, er det netop for at sikre, at vi hele tiden kommunikerer det nyeste ud. Tak. Nakorsaanum quanak nakhisarnialissa orput. Tak til landslægen. Vi skal til at afslutte. Jensine, du anmoder os om at tage et medansvar som individer. Og som det viser, så er der altså borgere, der nægter at modtage vaccine. Men i Sisimiut, der har de på baggrund af de nye erfaringer gerne vil tage vaccinestik. Hvordan kan dem, der nægter at tage en vaccine, være med til at tage et ansvar, hvis alting skal ved starten af september, så skal vi altså åbne fuldt ud på landsplan, lidt i starten af september nemlig. Tak. Og tak til Jensine. Ja, selvfølgelig. Den opfordring til, at flest mulige borgere får foretaget en vaccinestik. Vi kan jo altså ikke politisk tvinge borgerne til at modtage vaccinestik. Efter hvad vi kan se her, status i dag i forhold til sidste måned, så er der altså et stort antal, der har ombestemt sig. Er et skridt i den rigtige retning, og det anser jeg som positivt. Og på den anden side, der må jeg sige, at de borgere, der nægter at modtage vaccinestik, vi kan altså ikke tvinge dem. Og så det de kan gøre, er at så at sige holde afstand indbyrdes. Og det er jo et arbejde, vi alle sammen skal deltage i at opnå. Som også landslægen siger, på lige fod med, hvad der sker på verdensplan, så kan vi altså kun... det er jo dem, der har modtaget vaccine, der så at sige har lettere ved at holde igen på en alvorlig sygdomsforløb. Men vi kan jo se, at der er flere og flere, der er villige til at modtage vaccinestik. Jamen, du nævnte en dato, hvor vi skal genåbne fuldt ud. Men selvfølgelig, der kan jeg ikke på stående. Det er jo sundhedsfaglige vurderinger, vi skal tage beslutning på baggrund af. Vi er i fuld gang med at planlægge, hvordan vi kan så at sige foretage en fuld åbning. Og de beslutninger, vi tager, og høring af kommunerne af disse beslutninger, og hvad vi kan blive enige med partilederne, som jeg har sagt tidligere, genåbningsplanerne, som vi blev enige om ved starten af juli, partilederne imellem. Men på baggrund af den seneste udvikling, så har vi altså måtte bremse i den der genåbningsplan og revurdere. Men på baggrund af den positive udvikling, vi er i gang med nu, at vi så på sundhedsfaglig plan, så skal vi altså snart. Vi er i gang med at planlægge en gradvis genåbning af samfundet, således at det fremkommer jeg med, således at I kan vide, at der er planer om. Og det var de spørgsmål, pressen havde lyst til at stille. Så skal vi til at afslutte vores pressemøde. Næste pressemøde skal foregå på onsdag, og klokkeslættet og overskrifterne på dette pressemøde vil vi meddele lidt senere. Tak for, at I har fulgt med os i dag, og til de spørgsmål. Og vores vurdering er, at den der med,
at Sicimio-smittespredningen, den tackling, der har været, vi håber, at den smittespredningsbegrænsning, der foregår i Sicimio, vil fortsætte, og således, at vi i den nærmeste fremtid fortsat kan, så at sige, fortsætte en fortsat positiv udvikling. Men tak til jer alle sammen.